Nu er vi nået til det sidste punkt. Skal jeg vaske hænderne med den gode håndhygiejne, du kender til. Hvordan er vandet der for dig? Okay. Så gør vi det, vi kører ind og gør hænderne våde. Ja. Så jeg laver det sammen med dig her. Sådan. Ja, så sæbe, ikke? Jo, lige præcis. Nå. Så. Ja. Godt nok på. Ja, den var lidt hård, ja. Og helt herop til håndledene heroppe. Skubbe godt ind. Og vi kan få alle de dumme baktusser af her, ikke? Ja. Ja. Knuppe her. Så vil man også give sig selv lidt håndmassage imens. Ikke? Lige at få strålet ud i muskler og ledene her. Ja. Nu er det ellers, man gør det, ikke? Lille smule måske. Nå. Og skyller vi igen. Sådan der. Ja. Og se, så lader man lige vandet rende lidt igen her. Så man lige har fået tørret fingrene her. Det der styrer her. Ja. Men nu skal du se. For ellers så skal jeg jo bare tage at vaske fingre igen. For der sidder lidt baktusser derude på. Så derfor tager man lige en serviet og lukker.